Hvad er I blevet? Drengene, de er varme. Vi er ved at have styr på det der nu. Ja. Du er ikke nej. That's just how you live. Oh, take it all, but you never give. Should've known you were strong from the first kiss. Had your eyes wide open. Why was they open? Gave you all I had in guitar. Er vi ikke færdige? Jo, nej. Vi keder os fandme på den her skole. Hvor er du grim. Hvor ser man det her? Nå, ja, det ha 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 ha. That's just how you live. Oh, take it all, but you never. Henning, du sover. Should've known you were strong from the first kiss. Had your eyes wide open. Hallo. Den bevæger sig i munden, mens jeg snakker. Hallo, tag den bamse væk. Ja. Vi keder os her. Hvad tager I? Var det noget bag os? Henning, hvor lad os se. Hvor er grim. Ej, hvor er det fedt, du. Nu skal I se. Mit øre går helt ondt af John. I skal bare glæde jer. Ej, fuck. Får du ondt af John? Hold op, min er bedst. Du siger, min forsiden er pænest. Min er pænest. Du prikker mig op. Min er pænest. Så slår vi lige af. Ej, du er lige med hjørnet, du prikker den hjørnet. Nå, lille pusser. Janine, hvad smager Ja, det er godt. Jeg siger det så meget. Ja, det må du gerne. Det kan jeg. I må også se min billigven. Billigven. Er den ikke klar? Nej. Ikke kysten, det er synd. Nå, men de fik ikke set min film. Og der sneer faktisk lidt meget udenfor. Det er forfærdeligt. Sig farvel. Fortælle nogen om, hvordan vi har det. Det er vi også. Sig farvel. Hej hej. Nej. Nej, nu optager den igen, Henning. Gør det? Jo, det gør den. Det var sgu da ikke for godt. Hej. Ej, jeg bliver glad i min hals. Ej, jeg har sådan ondt i øret af John. Jeg glæder mig, her idiot. Ja, men det er godt at gå ind. Nå, vi må hellere lukke for det her. Det er grim.
Så tjek Max hår. Hvis jeg spænder det ud på computeren, så slår den ned. I Esken i 3 år. En dejlig vinteraften var der 40 grader. Så Iti besluttede sig for Ja, det skulle du så have sagt for. gå ud og vande sin ven Kurt. Men på vej derud besluttede Haiti sig for, at hun hellere ville lave et afskudt havregrød, så han gik ind igen. Og derude i den mørke, kolde skov stod Kurt helt alene og tørstede. Han tænkte, hvorfor kommer min ven ikke ud og vander mig? Da der var gået 3 år, 5 dage og 23 timer, valgte Haiti at se til sin ven Kurt. Men hvor var Kurt? Han var væk. Var han forsvundet ud i den mørke skov? Havde kaninen monet ham? Det ville Haiti aldrig finde ud af. For han glemte sin ven. Hvorfor smiler du sådan? Det ved det ikke, det er fordi det er så skidt. Det er sådan... Moralen er, man skal tænke over, hvad er moralen i det her? Der er hun ikke skrevet. Jo, du skulle heller ikke skrive moral. Moralen er, husk dine venner, ellers så dør den. Ja, og det er ikke godt. Jeg ved det ikke. Han tager en smiley, prøv at se. Og hvad så? Ja, og nu får den et kys. Han egentlig skulle sætte øjnene over. Nej, Anne. Ja, Anne, prøv lige at komme igen. Det er mig.